Messerschmidt, du siger, den grønne bølge i Europa er slut. Hvad mener du med det? Jamen altså, for det første er der nogle andre ting, man tager sig af i Sydeuropa lige i øjeblikket. Altså, når jeg møder grækere og spanier og portugisere i parlamentet, så er det ikke en diskussion om, hvordan man sætter vindmøller op, vi tager først. Altså, der er simpelthen nogle andre ting, der er mere presserende. Og for det andet, så er det jo sådan, at de tre mål, man kan nå ved en omstilling til vedvarende energi, det er at reducere CO2-udslippet og således tro, at man kan gøre noget ved den globale opvarmning. Det er at blive uafhængig af diktatorerne i Mellemøsten, som sælger os olien, og så det, I tror på, at få vækst. Ingen af de tre ting lykkes. Profil, som og vi fokuserer på det tredje argument her, Thomas Færgemand. Det, som Flaup siger, og det, der også er regeringens forudsætning, det er jo at sige, der er en reaktion på vej. Det var det, Flaup beskrev før. Når de store økonomier investerer i det her, hvis de vil have sol, hvis de vil have vind, hvis de vil have bioethanol, hey, så er det en god forretning, hvis vi kan være foran der, så betyder det penge i kassen. Det, som Messerschmidt siger i virkeligheden er, hvis de store spillere ikke er interesseret, hvis den grønne omstilling er gået i stå, så vil det ikke give os penge, så vil det koste os penge. Jamen, jeg er helt uenig. Altså, der er en markant økonomisk potentiale i energirenovering og i vedvarende energi. Vi ved det, og altså, beregninger lavet af EU-kommissionen viser jo, at der, hvor du kan skabe nogle jobs i Europa, det er inden for renovering af byggeri, det er inden for IT-sektoren, det er inden for de smarte løsninger. I den kontekst synes jeg, at Danmark er et fint eksempel. Vi har lavet vindmøllerne, dem tjener vi ikke så meget på længere, fordi nu bliver de produceret et andet sted. Men det næste, vi kan lave, det er jo netop de smarte løsninger, altså det smarte energinet, hvor elbiler spiller smuk sammen med vores apparater osv. Hvis vi kan lave det, så er det da noget, vi kan leve af. Og det er da genialt, at et flertal i Folketinget har brugt små 4 milliarder kroner på at sætte det i gang. Det er jo småpenge. Det er, hvad vi giver dansk landbrugsstøtte på 6 måneder. Der er et ret relevant pointe her i forhold til energieffektivisering, som du taler om, altså bygningsrenovering osv. Der fik vi faktisk forleden dag, eller 14 dage siden, en opgørelse fra EU's revisionsret. Det er ikke noget, jeg har siddet og skrevet. Det er EU's egne revisorer, der siger, at de første effekter, vi kommer til at mærke, det vil være omkring 50 år. Og for nogle af de kernelande, som man har siddet og forholdt sig til, det er Tjekkiet og Italien, der vil det først være fuld indfaset om 444 år. Og det vil bare sige, det svarer jo til, at man under reformationen skulle sidde og træffe beslutninger, som vi så skulle leve under i dag. Og den der form for planøkonomi og langtidstænkning, hvor man tror, at vi kan forudse, hvordan samfundsøkonomien ser ud om 50 eller 100 eller 150 år, den er vi altså gået bort fra med Sovjetunionens sammenbrud. Thomas Færgemand,